fine sider skruet sig op, ellers kommer konsekvenser. Og det er lige nu. Altså, jeg rydder op. Og mutter med kost og spand, med skruppe og klude og sæbevand. Nu bliver der en plasken, en tjasken og tørren for påske og pinse og jus, der for døren. Hun gnider panelet med vaskeskin, med rumpen i vejret og knæene ind. For den, som vil ligge lidt foran sin næste, må styrte omkring som en virvelvind. For tiden er så kort, og det kunne hende, hun kom for sent til livets ende. Når klokken er seks på familiens ur, begynder hun forfra på samme tur. Så bliver der en plasken, en tjasken og tørren for påske og pinse og jus, der var døren. Hun maste i går til hun næsten dræt, og straks det er morgen tager hun at og fat. For katten har listet med snavsede poter på tæppet på gulvet i stuen i nat. For tiden er så kort, og det kunne hende, hun kom for sent til livets ende. I en heksedans med skruppen og knuppen og møbelglans, og vasken og plasken og tjasken og tørren for påske og pinse og jus, der var døren. Hun suser fra loftet til kælderen, hun maser med når ingen vegne hen. For når hun er færdig, så tager hun det forfra og forfra og forfra og om igen. For tiden er så kort, og det kunne hende, hun kom for sent til livets ende.